Var engang en gammel digter. Sådan en rigtig god gammel digter. En aften han sad hjemme, blev det et forskrækkeligt ondt vejr udenfor. Regnen skyllede ned, men den gamle digter sad lunt og godt i sin kakkelovn, hvor ilden brændte og æblerne snurrede. Der bliver der ikke en tør travl på de stakler som ude det vejr, sagde han, for han var sådan en god digter. Luk mig op, jeg fryser og er så våd, råbte et lille barn udenfor. Det græd og bankede på døren, mens regnen skyllede ned og blæsten ruskede i alle vinduer. Din stakkel, sagde den gamle digter, og gik hen og lukkede døren op. Der stod en lille dreng. Han var ganske nøgen, og vandet drev af hans lange gule hår. Han rystede af kulde. Var han ikke kommet ind, havde han vist måtte dø i det onde vejr. Din stakkel, sagde den gamle digter, og tog ham ved hånden. Kom du til mig, så skal jeg nok få dig varmen. Vin og et æble skal du få, for du er en dejlig dreng. Og det var han også. Hans øjne så ud som 2 klare stjerner, og skønt vandet flød ned hans gule hår, krøllede det dog stadig så smukt. Han så ud som et lille englebarn, men var så bleg af kulde og rystede over hele sin krop. I hånden havde han en dejlig flitsbue. Den var ganske fordaget af regnen. Alle kulørerne på de smukke pile var løbet ud i hinanden af det våde vejr. Den gamle digter satte sig ved kakkelovnen, tog den lille dreng på sit skød, vred vandet af hans hår, varmede hans hænder i sine og kogte sød vin til ham. Så kom han sig, fik røde kinder, sprang ned på gulvet og dansede rundt om den gamle digter. Du er en lystig dreng, sagde den gamle. Hvad hedder du? Jeg hedder Amor, svarede han. Kender du mig ikke? Der ligger min flitsbue, den skyder jeg med, kan du tro. Se, nu bliver vejret godt udenfor. Månen skinner. Men din flitsbue er fordaget, sagde den gamle. Det var slemt, sagde den lille dreng. Tog den op, så på den. Nej, den er ganske tør, har slet ikke lidt nogen skade. Drengen sidder ganske stram. Nu skal jeg prøve den. Så spændte han den, lagde en pil på, sigtede og skød på den gamle digter lige ind i hjertet. Kan du nu se, at min flitsbue ikke var fordaget, sagde han, lå ganske højt og løb sin vej. Den uartige dreng. Således at skyde på den gamle digter, der havde lukket ham ind i sin varme stue, været så god imod ham og givet ham den dejligste vin og det bedste æble. Den gode digter lå på gulvet og græd. Han var virkelig skudt lige ind i hjertet. Og så sagde han, hvor er den Amor en uartig dreng? Det skal jeg fortælle til alle de gode børn, at de skal tage sig i jagt og aldrig lege med ham, for han vil gøre dem fortræd. Alle de gode børn, piger og drenge, han fortalte det til, tog sig sådan i agt for den slemme Amor, men han narrede dem alligevel. For han er så udspekuleret. Når studenterne går fra forelæsninger, så løber han ved siden af dem med en bog under armen og med sort kjole på. De kunne slet ikke kende ham, og så tager de ham under armen og tror, at det også er en student, men så stikker han med pilen i brystet. Når pigerne går fra præst, og når de står på kirkegulvet, så er han også efter dem. Ja, han er alle tider efter folk. Han sidder i den store lysekrone på teateret og brænder i lys lue, så folk tror, det er en lampe, men de mærker siden noget andet. Han løber i kongens have og på volden. Ja, han har engang skudt din fader og moder lige i hjertet. Spørg dem kun ad, så skal du høre, hvad de vil sige. Ja, det er en slem dreng, den Amor. Ham skal du aldrig have noget med at gøre. Han er efter alle folk. Tænk engang, han skød dog også en pil på de gamle bedstemor. Men det er længe siden nu. Det er gået over. Men sådan noget, det glemmer hun aldrig. Den slemme Amor. Men nu kender du ham. Og nu ved du, hvad han er for en uartig dreng.